Velkommen til rengøringsrummet konceptstyring del 2, altså det her efter. Og det her, det er igen et dybdegående interview med uddeler Kenneth Ørvad, hvor vi vil gennemgå de samme udsagn og spørgsmål, som vi gjorde i sidste dybdegående interview. Den her gang er det bare efter implementering af de nye retningslinjer og hertil den nye indretning af rengøringsrummet. Hvis vi starter med der, hvor vi gjorde sidst. Kenneth, synes du selv, at faste personale samt butikkens lukkeansvarlige har de bedste forudsætninger for at kende til rengøringsrummet og hertil gældende lovkrav? Det var før vi skulle det her, ja? Nej, det her det er efter. Jamen, så efter det her, så er det meget mere opdelt. Og kravene er hvad man siger, til hver enkelt medarbejder er blevet større i, at det er mere overskueligt. Så er der ikke nogen, man kan være i tvivl om, så skal man i hvert fald læse frem til det. Plus der er de midler, man kan scanne i forhold til risiko og så videre. Så det er blevet væsentligt forbedret og helt op og give topkarakter på det. Fedt, mand. Så det er altså en sektor, det her. Ja. Hvis vi så springer videre til det, som de andre fra personalet også har svaret på, så kan jeg jo lige spørge dig, Kenneth. Er du enig i, at du altid kan finde, hvad du skal bruge i rengøringsrummet? Jeg vil sige 6. Ja. Så har vi, jeg ved, hvad der hører til butikken, og hvad der hører til Jysk Service. En klar 6-tal. Yes. Jeg synes selv, at rengøringsrummet er indrettet på bedst mulig vis. Klart 6-tal. Fedt, mand. Jeg ved, hvad der må være ude i rengøringsrummet, og hvor de forskellige rengøringsmidler skal stå henne. Og 6-tal. Yes. Jeg kender til gældende lovkrav for brug af rengøringsmidler, samt hvad de skal bruges til. Jeg vil sige 6. Ja. Jeg synes, der er passende sikkerhedsudstyr, såsom handsker, klude eller lignende, til rådighed i rengøringsrummet. Der er vi godt på en 6 igen. Ja, fedt. Der er sket noget, kan man høre, i forhold til den nye indretning. Det er fedt at høre. Jeg spurgte dig sidst, hvad det var vigtigt for dig i forhold til den her nye indretning her. Og du fortalte lidt om, at det var vigtigt, at de her aldersgrupper blev mere tydelige på, hvad de måtte bruge, samt hvor de forskellige ting skal stå henne. Synes du, at der med den nye indretning er kommet mere klare retningslinjer for lige præcis det her, eller hvad har du ellers at sige om den her? Det er selvfølgelig selvhjælp, det her i forhold til, at man kan læse frem til det, og man kan også kigge på, hvilken hylde det står på. Så man kan jo sådan set efter egen fri vilje benytte sig af det, man har krav på. Altså man kan sige, dem over 18 kan bruge det, og dem under 18 kan bruge noget andet. Og det er blevet klart og tydeligt blevet præciseret i, hvad dem de kan bruge det fremrettet. Fedt, mand. Sidst så spurgte jeg dig også det her ind til, hvad personalet havde brug for at fastholde de her retningslinjer her. Der nævnte du lidt om det her fælles ansvar, det er at gå ud og bruge rengøringsrummet. Er der nogle ting, du sådan tænker, der skal knyttes til den her yderligere, end det du sagde sidst? Nej, nu har det levet i 10 dage, og hvad man sige, der er jo forskel på, hvordan det ser ud fra før og efter, og hvad man sige, det er jo stadig et fælles ansvar, at en fejebak blev lagt tilbage, eller en kost, eller så man var nødt til som medarbejder at også gøre det, som der nu er, men det er jo blevet meget klart for hver enkelt medarbejder, at hvor hver enkelt ting skal stå henne, så der ikke bare sætte ind på en anden tilfældig hylde, og der er overskuelighed til, at der er plads nok til, at man kan sætte det, hvor det var før. Så en klar forbedring. Ja, det er godt at høre. Det er også det, som vi kan høre fra det faste personale og her til lukkeansvarlige allerede på nuværende tidspunkt. Vi mangler lige at få de sidste resultater ind, men det ser helt klart bedre ud allerede nu. Og så vil jeg sådan set bare sige tak for, at jeg måtte gøre det, og tak for hjælpen til de her interviews her. Selv tak, det har været en væsentlig forbedring, så det er vi glade for. Det er godt at høre.